Hvad? Ja, selvfølgelig. Det er bedre ude bare. Ej. Ej. Se, nu gør det igen. Så. Sig Snickers. Skal du ikke have en sodavand, Niklas? Så ikke ind hos mig. Og siger så, ej, hvor er du bare doven, eller hvad sagde du? Og det går du selv. Nu skal have en is. Line, kan du have en is? Ja, nej, det går godt op at fjerne. Line, kan du have en is? Ja, nemlig. Og så, Det gør. kan du ikke have med til mig? Når jeg kom her fra formiddagen, dine trusser og de skide ikke inde i badeværelset. Og Det er ikke noget med det at gøre. Hvad laver du ikke på mit værelse? Jeg har også ikke uden at kigge. Nu er høj. Så er det. Så skal nøgle. Nej, det skal du ikke. Nå, så skal han nemlig. Og du har ryddet fint op i går. Halleluja dog. Helt i alle dine vindueskarme. Fyldt med sko og dæk og sager. Jeg er på gulvet, det ligger vindueskarmen der. Ja. Ja, jeg skal nok Jamen, jeg har ikke alle mulige rum, hvor jeg kan smide mit lort ind. Okay. Nej, men du kan sætte det køn hen så. Nej, men hun kunne også prøve at sortere i det. Det står, ved du hvad, jeg sorterer fandme hele tiden. Halvdelen af det, der ligger derinde, det er noget, der skal ud. Nej, jeg kan gå en solvand til os. Nej, hvor Det er sådan, det må godt være lidt. du er hun bare doven. Jeg har hele formanden havde brugt den på deres land. Jeg ved ikke, hvad det får med. Det er lige sodavand. Halløj der. Det kan jeg i hvert fald ikke have kage der. Ej, mormor. Nu. Hun kan fandme godt til den. Hun skal på kur i morgen. Det er lidt, man siger, hun sover. Ja, i morgen på kur. Ja, jeg synes godt, det kan jeg sige. Nej. Nu stopper festen. Det er derfor, du spiser med det nu, eller? Ja. Man kan ikke brænde på den i hvert fald. Hvordan har I været nede alt det? Stor. Jeg var nede hen til kød der. Nå, Stor fisk. hvad har du hørt også der? En stor fisk. Nej, Nå. men har han en tak med det, kunne han godt have noget. Men hele var sådan, og hun kunne godt have en gang for fint, det kunne de så alligevel lade sig først komme ind. Nej. Han kæft med en eller ryggen i gang. Er det ikke træt? Andreas siger det hele tiden. Hvad siger han? En stor fisk. Ej, hvor han blev pæn. Han, ja, det siger han blev faktisk. Andreas. Andreas. Det er han. Andreas er et pigenavn. Andreas. Klar kalder man Du kalder ham Andreas. Hvorfor? Hey, pause. Andreas er et pigenavn. Han lever en sådan. Har han fuck nej? Jeg ved ikke. Jo, det er han fandme gal med. Han er høj, Ja. og han er rolig. Han er muskler. Han er ikke sådan en, der bare render rundt og spiller smart i et par hængerøvsbog. Han ser normal Han vil ud. simpelthen være så glad for, han vil blive så glad for, at han... Du vil blive så tryg ved ham. For helvede. Ja, trods alt. Mor! Jeg synes, du bliver rød i hovedet. Ja, det kan du også. Kan du have det i dag, mor? Savt. Jo, virker til at hun må bruge alle rullegardiner. Jeg mener. Men hun må ikke snakke om. Hun ligner et kæmpe spørgsmålstegn. Har du noget mere op i hende? Ja, det var det, jeg var op med, jo. Ja.